Hej YouTube og velkommen til den her ting, hvor jeg gerne vil sige, hvad det er, at jeg kommer til at lave. Jeg kommer til at lave nogle setups og nogle vlogs på den her nye, og her I kan se mit navn, Multigaming. Ja, det var et rigtig fedt billede, jeg fandt inde på Google. Jeg tænkte, at det var her som baggrund, og det fik jeg så. Plus at jeg vil bare sige, at der kommer vlogs og roomtour. Jeg tror, min rundvisning bliver det samme som en setup. Altså en house tour, hvor jeg viser mit hus, og hvor jeg bor, og haven, og byen, noget byen måske. Og vlogs, og der kommer Minecraft, Team Fortress, Garry's Mod, og en masse LAN med nogle venner. Og jeg laver en LAN sammen med en af mine venner, der hedder Kasper. Jeg kan sætte link til, hvad hans film den hedder, nede i beskrivelsen. Jeg skriver bare, hvad det er, I skal skrive, for at den kommer. Så ja, det er hans kanal, så og det er min kanal, den nye. Vi kan se, jeg har fået en ny kanal, og jeg skal bare uploade alle de videoer, jeg kan. Og sådan noget, så vi ses. Husk at like på den her. Tak. Hej hej.